Velkommen til en ny omgang kjoler og kreationer. Billedbladets kjoleekspert, Dorte Kvist, og jeg, vi sidder klar til at tale om marts måneds kjoler. Og der har i sandhed været mange, Dorte. Der har været rigtig mange. Der har været en stor Bodilfest, og Billedbladet har holdt en stor tv-guldfest, hvor der har været mange kjoler. Og så har vi jo lige haft et belgisk statsbesøg med nogle rigtig flotte kjoler. Det har vrimlet med kjoler. Faktisk så mange, at vi ud over vores top 5 i dag simpelthen har valgt at tage en håndfuld fra Billedbladets guldfest. Og derudover så skal vi også nå at kigge på, hvordan man kan gå festlig i byen i bukser. Men lad os starte med at kigge på kjolerne fra Billedbladets guldfest. Kvinderne får lov at tale for sig selv, og vi starter med TV2 News-værten Karen Helene Hjort. Hun har valgt at tage sin designer med i byen. Det er Lasse Spangberg, der har været i gang. Og så, jeg plejer jo at skulle spørge den, der bærer kjolen, men nu vil jeg så spørge Lasse i stedet for. Lasse, fortæl os om den her fantastiske kreation. Jamen, det er jo en lasercut, hvor vi simpelthen, hvor den er dip-dyed, det vil sige, at den skifter farve hele vejen op fra og ned. Og det er jo det, som kommer meget frem nu her, og netop med noget nude net og sådan ting. Så er der et slæb på, som vi har fået arrangeret med her, da hun endelig ville gå med til det. Jamen, det her, det er en kjole, som Jesper Høring har lavet. Og vi tænkte, nu er det forår, nu skal der noget farve på. Så den har han lavet til mig, og den er simpelthen så glad for. Det er en Jesper Høving kjole. Så er det smykker fra Bak. Og min taske er fra Malene Biver. Så jeg er i dansk design fra top til tå i dag. Det er Lasse Spangenberg, der har lavet den. Og vi har faktisk, for første gang i år, tænker jeg, nu tager jeg det bogstaveligt. Det hedder guldfest, så nu bliver det guld. Hvem har lavet den? Det er Jesper Høving. Den er meget lang, og den er simpelthen så smuk, synes jeg. Den minder mig lidt om at have siddet og have drukket, du ved, Ribena-saft hjemme på min farmors balkon, da jeg var lille. Ja, det var nogle flotte kjoler, og det var de to produktive designere, Jesper Høring og Lasse Spangenberg, der havde lavet dem alle sammen. Det var det. Og inden vi kaster os over vores top 5, Dorte, så synes jeg bare også lige, vi skal se på, at man faktisk godt kan gå festligt i byen i kortere kjoler. Ja, men det kan man også. Tine Gøtzsche kom i sådan den her 50'er-inspirerede kjole til Billedbladets TV-guldfest. Og Christiane Schampur Møller havde købt en kjole under sin ferie i Thailand. I de her Miami Art Deco-farver, lyserød og lyseblå. Og sådan lidt lollipop-stil. Og det var tyld, og det kan var jeg tyld. Lige fortælle. Ja. Og så har vi også valgt et par kvinder, som vælger at gå sådan helt alternativt i byen, eller i hvert fald i nogle lidt andre slags kjoler. Det har vi. Det var den søde Bodil Jørgensen, som kom i sådan en grøn etnisk kjole, hun havde købt på Nørrebrogade. Det var til Bodilfesten. Det var til Bodilfesten, nemlig. En anden, der også sådan stikker lidt ud i sit kjolevalg, det er jo X-Factor-verden Sofie Linde, som havde valgt en lidt stærk blå kimono fra Rabens Saloner og sat en masse broscher på. Det var også flot. Og Dorte, der er mange måder at gøre det på, kan vi se her. Og man kan så også gå i byen i bukser og være festlig. Lad os lige kigge på det også. Vi har valgt de her fire kvinder, fordi de er flotte i bukser, både til fest og til arbejde. Og Ellen Hillingsø er jo super flot til Bodilfesten i sådan en off-white jakkesæt fra Sand. Og så har Lasse Spangenberg lavet en organza bluse til hende med en meget stor sløjfe op i kraven med 5 buer faktisk. Kronprinsessen har et jakkesæt på fra Sarah, og indenunder en blonde bluse fra Heartmate, hun har haft i et par år. Og med klotchen i hånden, så er det jo super smart og trendy og feminin. Birgitte Hjort Sørensen kom til Bodilfesten i en dramatisk, flot bluse fra Bak Copenhagen og grønlige velurbukser fra Celle Freifeldt, og var jo også super smart med det der guldsmykke fra Ole Lynggaard om halsen. Selv den svenske kronprinsesse har også fanget det her trendy, feminine jakkesæt-stil. Alle sammen har de jo lange eller høje stiletter på, og det er det, der giver det feminine snit over de her jakkesæt og lange bukser. Og så kaster vi os over vores top 5, og der kan vi godt afsløre, Dorte, at der har vi altså fundet de 5 kjoler ved det belgiske statsbesøg, der lige har været. Lad os se, hvad vi har på plads nummer 5. Nummer 5. Det er Birgitte Hjort Sørensen, der løb med al opmærksomheden ved gallermiddagen på Christiansborg i en midnatsblå kjole fra Lasse Spangenberg, som den er i jersey og har en meget dyb ryg. Det der lange slæb, det var ren diva.
Ren Hollywood. Og hvis jeg lige må sige noget, det gik jo også igen på de her, vi har set ved Guldfesten. Er det noget, der er om i tiden lige nu? Ja, det er populært. Der er mange kvinder, der gerne vil have det. Det er slanke kjoler, der er lidt smalle fortil, og så kommer alt stoffet bagved, kan man sige. Men det, der måske er vigtigst ved slæbene, det er, et slæb, det er det, der ligesom gør den til en gallakjole. Når du, altså, det er det, der hæver en almindelig kjole til en gallakjole, det er slæbet. Og igen, så havde vi en Spangenberg her på Birgitte Hjort Sørensen, og vi har en kvinde som designer på vores plads nummer 4. Nummer 4. Vi har Rikke Gudnit, som har skabt en ny meget, meget sød kjole til prinsesse Marie. Den er duchesse, noget flødefarvet duchesse hedder det. Og udover er der en meget tynd, fin blonde med sådan et moderne blonde, kan man sige. Det er sådan en broderet bronzetråd. En sød kjole i A-line hedder formen, og med en bådeudskæring. Den klædte Marie rigtig godt, og det er den stil, hun godt kan lide. Så er vi nået til vores plads nummer 3. Nummer 3. Det er dronningen Mathilde under statsbesøget den første aften galafesten, som kom i en orange. Fantastisk kjole fra Armani Privé. En couturekjole. Det er en meget tæt, blonde, lidt plisseret, tror jeg måske, der er i skørtet. Det er svært at se. Men forneden sidder der sådan en nylonbånd, som stiver skørtet af og giver det en masse fylde. Meget, meget flot kjole. Og så en anderledes farve. En meget anderledes farve. Meget friskt, må man sige. Nummer 2. Det er Birgitte Tavlov, der har lavet en ny kjole til vores dronning. En søgrøn, eller forsgrøn, kan man måske også kalde det. Det er en silkekjole inderst, og udenpå er der en meget fin blonde med grønne sten broderet på. Og så er kjolen smal. Dronningen begynder at bruge mere og mere smalle kjoler. En rigtig flot kjole, som hun fik meget ros for. Jeg mener, det er længe siden, vi har set hende i noget så kropsnært. Jeg tænkte, sikke en flot skikkelse, hun har. Det er rigtigt, det har hun nemlig også. Ja. Så er vi fremme ved... Nummer 1. Det er kronprinsesse Mary, vi valgte ved returmiddagen under det belgiske statsbesøg, inden ved festen i Den Sorte Diamant. Hun kom i en Jesper Høvring-kjole, en petroleumsblå en af slagsen, med et langt slæb igen. Meget flot langt slæb. Med de her svævende ærmer, han kan lave, som er utrolig elegant. Det er en tyk, tung, blød silke. Ligner næsten velour, men det er det altså ikke. Ja, og så den farve, der bare klæder hende helt utrolig flot. Det må man sige, en fantastisk flot farve. Dorte, vi skal til at takke af, så tak til dig. Ja, selv tak. Og kan I derude ikke få nok af kjoler, så har vi det her blad på gaden lige i øjeblikket. Der er kjoler fra de sidste 100 år, og der er nogle fantastiske nogle af slagsen. Tusind tak, fordi I kiggede med, og på gensyn.